Hej og velkommen til Rygvandens julekalender. Lad os komme i gang. Ja. Kan vi få en øl herhen? Kan vi få en øl? Tjener. Han kommer med godter. Ej, det ser godt ud, det der. Det er fandme godt En lavet. Christmas box. Hvad har vi? Hvad må vi høre? Hvor mange procent ligger den på? Christmas bot eller Christmas box? Ja. Ikke bot. Det, Yes. det svarer til 1,6 genstande. Og den er på 7%. Kan I huske ramsen? Nej. Ja, selvfølgelig. Ja, det kan vi da. Velkommen til Rygvandens julekalender. Åbn og hæld, smag og bæl, en Christmas box. Ja, tak. Ja, tak. Altså, jeg er vildt glad. Det er en blonde. Fuck, den ser ulækker ud. Det er en blonde. Det er en blond kælling, det må jeg ærlig indrømme. de blonde. De er blonde. Men jeg har mere til blond til mig. Altså, kan vi ikke blive enige om, blond det er jo bedre end brunetter? Jo, fuldstændig. Eller, nej, det handler jo om øl selvfølgelig. Ja, sgu da. Altså, jeg snakker øl. Altså, Ikke jeg... diskrimineret til alle de brunetter, der så får I den lige med her, så I kan se, og vi flytter lige Jytte. Jytte. Den ser lidt tyk ud. Ja. Igen. Den ser lidt klumpig Igen. ud. Ja, slå et skid! Der kom lige en bedre Igen, det her, det ligner jo en sådan en grynet morgenryg. Ja, det gør det faktisk. Det ligner skils pis, Nej. når han lige vågner om morgenen. Nej, Det ligner noget æblejuice. ja, det er faktisk en æblejuice, den her. Fordi det er noget fedt. Skal vi Hvad smage siger vi? Hvor mange procent siger vi? 7,9%. 7,9? Så er det en stærk laban. Det er en hoppelaban. Eller er det bare 7? Nå, Nej, 7%. Det er 7%, der var lige fejl. 7%. skal vi lige have ramsen? Skål. Skal vi have ramsen igen? Jeg er ikke på. Smag og held. Bund og pæl. Bund og ja, Jo. Nej. nej. Det var... Smag. Åben og held. Smag og bæl. Ja da. Ja da. Skål. Skide godt, det der. Hold da kæft. Den er fandme god. Det er med en kodyl god øl. Det smager urinpis. Den har lidt... Eftersmagen smager af æblegrød. Den har faktisk sådan en syrlig smag til sidst. Ja. Som også syrlig. Meget intens. Den er okay. Hvad... Ja. Jamen, Er der noget bænk? Er der noget bænk? Om her sidder jeg faktisk og kigger på den lille havfrue. ja, der er helt dybt sø. Altså, hvis jeg lukker øjnene og smager, så sidder jeg foran den lille havfrue og kigger ud over vandet. det kan jeg Ud over vandet. Ja, Altså, ja, fuldstændig. Det er faktisk et virkelig godt billede, du skaber. Virkelig godt billede. Altså, er I enige? Ja, fuldstændig. Og det er ikke sådan at afdanke et billigt øl. Nej. Det er virkelig sådan. Det er sådan en, du ikke kan... Det er ikke, hvor man tænker... Det er ikke, hvor man kan jo ikke smage procenter. Det kan man ikke, nej. Det er Man kan ikke rigtigt. smage procenter. Det skal den Det også er være. plus. Det er et kæmpe plus. Det er ikke sådan, man skal tænker, den man have. sidder i en sump i Korea. Nej, der har vi ikke. Det tror jeg heller ikke, der er i Nej. Korea, hvis jeg skal være ærlig. Så Kongo. Men det er lidt sådan en... Det er en lys, hvor du ikke rigtig kan se igennem. Det er ligesom en kvinde, du lige har mødt. Nej. En kvinde, du lige Nå, har mødt. jo, Ja. på den måde. Ja, det er jo... Fuldstændig. Der er jo Den er rigtig lækker, men du kender den ikke. Det er faktisk en vanvittig. Vanvittig quote. Vanvittig quote. Nej, og men, det er jo og det er selvfølgelig den 2. december, det her. Som vi lige glemte at vi er jo lidt uprofessionelle. Vi har Og aldrig den 1. det her. december havde vi jo den gode... Julebrød. Altså, i går, det var pisse godt. Altså, jeg har fået Ja. dejlig nattesøvn. Fuldstændig. Det bliver slet ikke optaget på samme dag, det her. Og jeg har ikke vasket mit tøj siden i går. Det plejer jeg som regel heller ikke at gøre, men... Men skal Man vi kan skåle? altid bruge sit Skål. tøj 5 Skål! Vi tager Skål. Skål. Ja, så bunder vi. Vi har smagt. Så nu Åben svælg og ned med held. Der kommer et skyld. Det er lækker. Er det tid til dagens spørgsmål? Ja. Altså, jeg er vild med den. Jeg har faktisk lidt Prøv, Ja, den er, Man kan godt se. dansk vand til Den eftersmag, når man den er kraftedeme god, den her. Sådan en bok. Den har sådan en citrus dansk vand. lige prøve at se. Hvis du Sidste skal være brygge. stiv, kan vi lige se her. Hvis man skal være stiv i god fart, så er det den der. Ja, det er... Der står jo lige. Enig. Der står jo lidt inspections på den her faktisk. Hvad siger du? Den siger, Christmas Bock er en all-around juleøl. Den har sødme og kraft til at spille op mod den fredede julemiddag, men er også velegnet til højtidens frokoster. Meget enig. Meget Det er enig. faktisk helt Ja, enig. det er faktisk virkelig godt skrevet. Meget enig. Ingredienser, det er vand, Ja, men hvad giver vi den? gær. Er der meget rørsukker Hvad i giver vi den her? Meget rørsukker. Jeg kan godt smage rørsukker. Ja, hvad giver vi den? Jo, 1 ud af 10, ved du hvad, den slår i hvert fald. Det er faktisk i mente. Ja, det jeg synes altså også, Slår den den. Slår den. Ja, det vil jeg helt ærligt også indrømme. Fordi det der med Kroatien, ikke? Det rammer så godt. Den skal jeg lige have. Ja, den skal jeg lige have igen. Ja, Kan vi få din anmelding, inden han japper videre? Ja.
Min fejl. Hvordan? Min anmeldning. 8,8. Ja. 8,8 skulle jeg give. Nej, 9, jo. Fandme Nej, godt 8,9, wave ske det der. 8,9. Jeg vil sige, det her det er en sød blonde øl, Jeg elsker som sådan igen er perfekt Ja, til, de hvis man små skal være blonde. hurtigt beruset, som Biver sagde derovre. Simpelthen fantastisk øl. Vil du komme og hente den igen her? Nej, Nej, de det skal gør stå han for. efter, det gør han. Skal vi have det et spørgsmål? Nu skal vi lige nu anmelde skal vi færdig. lige. Og jeg vil sgu også gerne give den der en 8,8. Jeg synes også, det var en god øl. Den smagte ikke for meget af morgenurin, ligesom nogle andre juleøl har tendens at gøre. Så jeg synes, det var meget god. Dybt seriøst, ikke? 9,9. Jeg synes 9,9. helt klart, den slår julebryggen. Især fordi de er pisse stive og vender logoet forkert. Ja. Jeg synes Christmas Bokken, det er ligesom et godt stykke rådyrkød. Et godt med et stykke kød. Ja, Hvis vi nu skal rate den i kød. det er Wagyu. Wagyu. Er det ikke Wagyu? A1 Wagyu. Jeg vil sige en god en nu- burger boost. nu- Nej, ja, en burger jo. boost. Ah. Nu bliver det også for meget, ja. En burger boost med gode krydderier. Hvad siger vi? Hvad siger Bjarne? Jamen, det er ligesom, hvis du kommer på restaurant, bestiller en god bøf. Og han er bestiller dog den pakker. medium rare, og så får du en gennemstegt bøf. Altså en well done. Den kan drikkes, men jeg vil helst have noget andet. Så synes jeg, vi vil skal give videre. den en 7'er. Jeg vil gerne give den en 9. Det er høj kvalitet. Den smager godt. Den har man ikke prøvet før. Ja, og så har den lige lidt eftersmag af noget sodavand. Ja, det har den faktisk. Faktisk, Jeg er virkelig enig, eller noget Jeg tror, det er godt sagt. Skal vi til dagens spørgsmål? Ja, kom med et spørgsmål. Der er en anonym person, der skriver, er Frina og de vilde hoes ved at splitte op? Fra den af. Jo, lad os starte på den dag. Bare hurtigt. Jo, spørgsmålet siger, er Frida og Vilde Hus ved at splitte op? Der var jeg nu med, ja, det er de, fordi at de kan simpelthen ikke, de kan ikke finde ud af at være sammen. Nej, altså. De er nogle, Møg F'ord. de er nogle møg, Så må I jo tykke lidt på dem. Men hvad hedder det? Ja, gud ja, om vi har split op, de er jo nogle rotter. De er Ja, nogle, altså. Copycats af helvede til. Ja, kom så Lasse. Jeg vil simpelthen sige, jeg er stik modsat, du. Jeg synes simpelthen, det er noget fantastisk. Og lige stoppe med det glaze, som jeg er med Jakke Duway. Ja. Men gutter, det er jo omvendt dag. Nej, det Det er rigtigt! Altså, du tænker hele tiden med den havbro, der er. Jeg vil sige, Jeg tror bare, du har den i hovedet. konklusionen er, jeg har ikke noget problem med dem. Jeg synes, de er nogle flinke, ja. Kvinder. Ikke mere her. Ses. Så er det Ja, hvad skal jeg lige sige? Ja, det er sgu lidt noget rigtigt noget. De kopierer lidt. Ja, det må jeg lidt om. Og det, så må I selv tænke til resten. Så. De vil bare gerne være bedre. Ja, helt seriøst. At de kopierer. Det første er, at de kopierer. Ikke også? Jeg har ikke sagt noget grimt her. Hold nu. Det er okay. Det er okay. Og så, ja, og de snakker lort. De siger, fuck skuderdrenge. Altså, Nej. han fatter ikke. Du er mega langtrukken derovre. Ja, kan vi få den videre? Jeg synes generelt bare, at de er ved at splitte op. Det er mig, det gør. Kæft, du grimt. Ja, igen, de kopierer Bibels gennemsted. Jeg vil sige, de har deres optur og nedtur, men Så, vi er færdige. på det mest nedtur, hvor de er ved Videre! at splitte op nogle gange. Ja, jeg har ingen kommentarer. Jeg kender dem ikke. Jeg har altid snakket med dem. Tak for den her gang. Vi ses. Ses.